Jeg var en del af et opkøb, og det var den måde, jeg kom ind i Visma på. Jeg blev spurgt, hvordan kunne jeg se mig selv i Visma. Mit svar var, at jeg ville være der et halvt år, fordi at jeg ikke trives særlig godt i de her store koncerner. Men det er virkelige mennesker, der samarbejder med andre virkelige mennesker, ikke? Jeg har virkelig et værdifællesskab med den ethos, der er, og har jeg indtryk af, har koncernen ligesom er født med. Så det oprindelige Visma-identitet eller DNA er så meget i samklang med min måde at lede på, og så drive innovation, ville passionen, inderligt ønske sig energiske kollegaer, der kæmper for noget. Så det er virkelig en legeplads, som man får lov til at være på. Også gældende for mig privat, at jeg jo godt kan lide dualiteten. Jeg kan godt lide liv på farten, og aldrig have 2 dage, der er ens osv. Men jeg elsker også at komme hjem til det her, som jo er ude midt i ingenting og rigtig meget natur. Jeg elsker at støvsuge, fordi det er igen det der med, at vi har hund og 3 børn og sådan noget, ikke? Så der er ligesom en progression i, at man kan se, hvor man kommer frem. Men i forhold til Visma, det er jo en af de her kerneværdier, at respektere, at vi er hele mennesker, og at vi lever hele liv. For selskabet jo leverer bedst og mest, hvis det er, at vi får lov til at være det hele individ. Det er jo både det at møde hinanden i fleksibiliteten, men også at embrace forskelligheden og diversiteten. Jeg tror, at noget af det, som jeg jo virkelig værdiansætter ved Visma, er jo alle de her nuancer og alle de muligheder. Så fremtiden, hvis jeg tænker 4 år frem, så tænker jeg, shit, hvor er der bare mindst lige så mange spændende muligheder at dykke ned i, når man kigger fremad, ikke?